Nu er der jo lige blevet lanceret en ny tænketank fra Centrum Venstre. Hvad tror du, det kommer til at betyde for den politiske debat? Jeg både håber og tror, at det kan komme til at betyde, det er fuldstændig afgørende, at der kommer en ny og mere markant stemme fra Centrum Venstre i den offentlige debat. Og jeg tror, vi bliver nødt til at indrømme, også os, der sidder i Folketinget for Socialdemokratiet, at i den der lidt mere ideologiske og principielle diskussion om, hvor det er, Danmark skal bevæge sig hen, der har vi ikke været stærk nok, og derfor er det rigtig godt at Severa komme. Okay, tror du, der kommer mere ideologi i dansk politik nu efter at Severa? Ja, jeg tror, at Severa kan bidrage til den udvikling, der allerede så småt er gået i gang, nemlig at nu er det ikke længere midten, der er det interessante, men de reelle politiske forskelle. Og det tror jeg er en udvikling, der bliver sat i gang mange steder fra, og Severa kan bidrage positivt til den. Hvad med sammenhængen på venstrefløjen? Altså, tror du, at det vil skabe bedre samarbejde med for eksempel SF og de radikale? Det ved jeg ikke, og jeg er heller ikke sikker på, at det er Severas opgave at bidrage til det. Jeg tror, at Severa skal gøre det, som er en tænketanksfunktion, nemlig at fostre nye idéer, være meget, meget stærk på analysedelen og udfordre de etablerede politiske partier. Okay, og hvad synes du, at Severa skulle kaste over som noget af det første? Er der nogle specielle emner? Jeg synes i virkeligheden, man skal følge op på den konference, der er i dag, og det David Held har talt om i dag, nemlig at den neoliberale økonomitænkning gennemsyrer den måde, vi fører politik på. Og der vil det være rigtig godt at få bud blandt andet fra Severa om, hvordan kan vi gøre det anderledes. Okay, jeg siger tusind tak.